Goddag. Nå, i dag befinder vi os i sumpen. Og det som vi skal bygge er en weavers workshop. Og som I kan se her, så har jeg allerede lavet en carpenters workshop. Det er faktisk min slate roof bygning, som jeg har ændret farverne på, sådan så den passer ind i sumpens palette. Og lige se her, hvordan at de forskellige designelementer kommer til at være. Gulvet er de her farver, så har vi taget, som der har de her, som der skal prøve at imitere skifer. Og så har vi nogle grønne pletter her, og også op ad væggene, som der skal imitere noget mos og sådan, fordi at vi jo er i en meget fugtig biome. Så det er ligesom udgangspunktet. Men det som vi skal bygge i dag, det er så en workshop og et lille hjem til weaveren. Og lad os se her. Hvis vi går i gang her med et fundament. I kan se her, der er kommet en masse nye farver ind. Og det er simpelthen paletten, som der kommer til at høre til sumpen. Med Firefly Clan, Goblin Kongedømme, som der kommer på et senere tidspunkt, og som der kommer til at blive bosat her i sumpen. Men for at de andre kongedømmer, Ascendancy og Rise Children, også skal kunne spille i den her, så tænker jeg, at jeg også vil lave nogle bygninger til dem, som der passer ind. Og det er det, som det hele går ud på. Så nu får I lov til at følge med i det. Jeg vil undervejs under byggeprojektet vil jeg speede tiden op, sådan så at videoen forhåbentlig ikke bliver alt for lang. Nå, men lad os se her. Vi starter med at lægge et fundament, og der bruger vi Dark Spirit. Og nu bygger vi den bare her på den her plads. Så kan man altid flytte den. Og sådan der. Og sådan der. Og det bliver ligesom vores fundament. Så vil jeg allerede nu med Dark Root her lave en omridset af hvor gulvet kommer til at være. Og jeg har faktisk haft bygget den her bygning en gang før, men fordi jeg fik brugt undo knappen, så ødelagde den templaten og delte den op i to. Og det vil sige, at selvom jeg gemte den og så videre, så kunne den ikke genskabe bygningen. Så indtil at den nye bygge tool bliver implementeret fra udviklernes for Radiance side, vil jeg altså bare fraråde og lade være med at bruge den undo knap. Den er ikke til andet end besvær. Ja. Det som jeg lige vil gøre nu, og så sætter jeg lige tiden op, det er at jeg lige med det samme vil lægge trægulvet herinde. Så det gør jeg lige, og så sætter jeg tiden op, og så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det. Godt.
Ja, så har vi fået lagt gulvet her. Det næste vi skal, det er, at vi ligesom lige skal have bygget nogle vægge op. Og der skal vi herover, og så tager vi Dark Spirit. Og herude, der kommer den til at være 4 høj. Og så kan jeg lige have regnet ud her, hvor lang end vi skal have. Så er den 5 høj. Og så er den 6 høj. Og så tager vi en mere her. Og der bliver en 7 høj. Og det gentager vi så lige herovre. Det vil sige 7 ind. Og 4 høj her. Det var 4. Så skal vi 2 ind. Og vi skal 2 ind. Og vi skal 1 op. Og så tager vi simpelthen lige og siger sådan der. Så kommer der til at være vægge her. For at vi kan lave nogle detaljer, så tror jeg lige vi laver nogle vægge her. Det skal godt nok være sådan, så vi kan kigge ind. Jeg tror bare vi nøjes med den der. Ja. Så gentager jeg det samme herover, og så vender jeg tilbage. Ja. Det som jeg lige gør, det er at vi fører den her op, sådan så vi får hele facaden op her. Fordi så kan vi begynde at udforme første salen, hvor at væveren rent faktisk kommer til at bo. Og det gør vi ved at lægge nogle bjælker ind, fordi at det er simpelthen bare fedt at lægge bjælker ind. Og jeg tror lige vi lægger en bjælke ovenpå her. Sådan er. Og en herover også. Så skal vi have en bjælke på tværs. Og en bjælke på tværs. Så har vi ligesom noget at bygge første salen op omkring. Nu skal vi have nogle vægge fra første salen til at stå på de her bjælker. Det vil sige, for at kunne lave gulvet, så lægger vi lige en bjælke mere, så vi får den brune kant på selve gulvet. Og så speeder jeg lige farten op, mens jeg lige lægger det her gulv på første sal. Det er godt. Ja, så fik vi lige lagt et gulv i. Og
når nu vi er i gang med træværket, så lad os da lige lægge nogle bjælker i her også. Og det samme herovre. Ja. Nå, så skal vi lige have den her første sal her. Der skal vi vi kan ikke sætte nogen vægge i, hvis taget skal være så lavt, og Hardlings kan jo som set kun lige bevæge sig ind i midten, så det vil sige, at vi skal have lavet den lidt højere. Det vil sige, at vi ændrer simpelthen vinklen. Herude kommer der til at være en væg. Og så kommer der til at være væg helt herover til. Og så ændrer vi jo vinklen. Og vi skal helt op i en højde på 6 her. Sådan der. Og det samme gør vi her. Og der speeder jeg lige tiden op, og så kommer jeg tilbage. Ja. Så har vi væggen på 6 højde. Men taget skal jo være lidt højere end det her. Så det som vi så starter med herfra, det er at vi siger, at den her side af taget skal have vinklen på 2, 1 op, 2, 1 op. Hvor den her side, den har 1 op, 1 hen, 1 op, 1 hen. Så der kører vi simpelthen bare lige op sådan her og ser, hvorhen vi ender. Og det gør vi der. Og det samme herovre. Og så ender vi der. Så det her, det bliver formen. Så kunne jeg godt tænke mig, at der kommer et vindue i den her side, så man kan kigge ind her. Og det skal vi have lavet 7 lang. Så det vil sige, det er der. Så vi tager lige og sætter en mere på der. Og den tager vi og bygger op i 6 højde. Og for at vi så kan komme til at lægge taget på, så skal vi jo ligesom lige have lavet noget kant på her. Så taget har noget at møde ind på. Og det vil så sige, at den skal bare være der. Så den laver vi også lige her. Sådan der. Så kommer der til at være en væg her. Og lige lægge en overlægger på her. Og så sige, den skal bare ende op i der. Og vi vil gerne have den bliver lavere end den højeste tagryg. Så sådan der. Så kan vi sætte en væg i her, og så kommer er der plads til et vindue der. Det som jeg tror, at jeg lige må gøre nu, det er, at vi skal have sat nogle vægge. Altså sat reelle vægge i.
Så lige vi gør sådan her, så vi får lidt kant op her. Og så kan vi sætte en væg i her, men de her vægge her skal vi også lige have erstattet, og vi kan gå sikkert, det vil sige det er helt herhen til. Jeg tror vi tager den 10 hen her, sådan så vi bare lige lader hjørnet stå. Det vil i princippet sige, så er det 11 hen her, 11 hen her, og hele vejen ned her. Så er vi klar til at få smidt nogle vægge i. Så tager vi vægværktøjet, Freestanding Walls. Vi vælger Dark Spirit, fordi det er den grundfarve, som vores vægge har. Vi tager stolperne og siger, de skal også være Dark Spirit. Så er det vigtigt, når vi sætter vægge i, at vi gør det fra venstre mod højre. Fordi når vi så bruger Building Vision værktøjet, så vil vi kunne kigge ind. Hvis vi gør det den anden vej, så kan vi ikke kigge ind. Så skal vi over fra den anden side, for at de forsvinder, og det virker jo ikke. Så bare husk det. Jeg sætter lige de her vægge i, sætter tiden op, mens jeg gør det, og så vender jeg tilbage. Ja, så fik vi sat nogle vægge i her. Så kan vi lige prøve at se her. Og se nu der. Hvordan vi kan kigge ind i selve bygningen. Det ser fint ud. Nå. Så skal vi have lagt noget tag på. Men før vi kan få lagt tag på, så skal vi lige have lagt nogle flere bjælker på. Jeg elsker at bruge bjælker. Og før vi lige kan få lagt de sidste bjælker på, så skal jeg lige have bygget den her op herude på den her væg. Så det gør jeg lige, og så vender jeg tilbage. Ja, så har vi den på. Nu kan jeg lige se, at vi har markeret en væg. Man skal lige være opmærksom på altid at sørge for at... Hvis man markerer væggen, og man skifter farve, så vil farven på væggen skifte og sådan noget. Så jeg plejer altid at have markeret med slab tools. Nu vil jeg lige lægge nogle bjælker på, og så kan vi vende tilbage. Ja, så er der kommet nogle bjælker på. Så er bygningen klar til at få tag på. Og vi starter med bare lige at lægge grundfarven. Og det gør jeg lige, og så vender jeg tilbage. Ja, så fik vi lagt grundfarven på taget. Og nu kan vi jo allerede sådan lige prøve at sikre os, om
vi rent faktisk kan kigge ordentligt ind. Og det ser sådan ud. Vi har rimelig godt udsyn ind i bygningen. Men nu bliver det jo lidt svært at komme op på første salen, fordi vi ikke har lavet nogen trappe. Så det der er planen, det er at der skal være en balkonagtig ud her, og så at vi laver en trappe ned her, og så kommer der tag ud over den balkon. Så det gør vi lige, og for at gøre det, så skal vi have lagt nogle bjælker. Og den her terrasse, balkon ting, den kommer til at være i det her niveau, så vi må lige fjerne taget. Og så siger vi, at den kommer til at gå ud der, og så tager vi den også her og gå ud der. Så skal vi lige have noget fundament den her. Der tager vi en der, og vi tager en der, og så sletter vi taget der, og så skal vi lige have bygget nogle stolper op. Og fordi det er så lodrette stolper, så vælger vi root frem for dark root. Så dark root, det bliver alle de vandrette, og så root bliver de lodrette. Sådan der. Og så kan vi føre den her yderligere op, og vi tager den kun op på 5 høj, fordi så har vi muligheden for at smide nogle bjælker ovenpå her. Hvis der er en mulighed for at smide bjælker på, så gør vi det. Sådan der. Nå, så vil vi jo gerne have den her trappe, som der går ned her. Og der bruger vi lige Light Nectar som erstatningsfarve her. Og skal vi sådan lidt fjerne taget her, og her, og her. Og så lægger vi lige se om ikke vi kan lægge den der, og så skal den ud her. Og så vil det sige, at hvis jeg kan få den ned der, og ned der, og så her. Så vi lægger lige et fundament her, og så fordi vi gerne vil have en bjælke ind under her, lægger vi også et fundament der. Så smider vi lige nogle bjælker ind her, som der rent faktisk kan holde trappen. Vi kan ikke bare have en svævende trappe, det duer ikke. Nu kommer en anden bygning godt nok lidt i vejen her.
Sådan der. Jeg tror bare vi fører den her hele vejen igennem. Og så burde vi jo nok lige sige, at taget går ud over der. Ja, så har vi en trappe. Så kommer den ned der. Og den skal vi selvfølgelig have ændret farverne på og lavet pæn og så videre. Det gør vi lige bagefter. Lige nu er det selve konstruktionsdelen. Så nu har vi altså adgang op til første sal. Så skal vi lige have lagt et tag på her. Og forestiller mig, at vi gør sådan der. Sådan der. Og kan vi lige lave en, og den er stadig under. Det er godt. Det vil sige, at den som der kommer til at ligge her, den kommer til at være ovenpå her. Så. Den her kan vi lige fjerne. Og så kan vi lægge en træen ind. Så kan vi fjerne den der. Lægge en træen ind. Og så kan vi fjerne den der. Og lægge en træen ind. Ja. Jeg tror faktisk vi skal have 2 bjælker ind her, skal vi ikke? Det tror jeg vi skal. Vi skal have nogle bjælker. Hvis vi nu fjerner, vi skal jo ikke fjerne, de er allerede den rigtige farve. Sådan der. Ja. Og så skal vi bare lige føre taget ud her. Sådan der. Vi vil selvfølgelig lige have de her bjælker til at gå en længere ud. Og så tror jeg egentlig, vi fjerner dem der, sådan så det lige bliver lidt pænere. Ja. Så lad os prøve at gøre sådan her. Se om vi stadigvæk har lige så godt udsyn. Ja, det ser fint ud. Det ser fint ud. Du beslutter os her. Der tror jeg simpelthen, at vi tager lige at lægge en kant på her med dark root. Og den der må vi hellere lige, ja, så skal den kant, der går nok ikke være dark root jo, eller hvad? Jo, det kan man lige i princippet godt.
samtidig gerne have den var. Nej, nu bliver det sådan. Sådan der. Den der og den der skal ind. Og så skal vi ligesom lige have lagt en stoppe det her hul, og det gør vi der. Ja. De farver, som vi skal bruge til at lægge udendørsgulvet, der bruger vi, tror vi bruger Sleeping Fiber og vi bruger Light Knot og Dark Knot. Så vi tager og erstatter den orange her med Light Knot. Det gør jeg lige, og så vender jeg tilbage. Ja, så tager jeg lige og lægger nogle effekter i med Dark Knot. Ja, så lad os lige, mens vi er i gang her, synes jeg da lige vi skal smide noget hegn op her. Det. Sådan der. Så er bygningen sådan set færdigkonstrueret. Nu mangler vi bare at sætte døre og vinduer i og få lavet effekter på. Ja. Okay. Nå. Effekter. Vinduer. Døre. Lad os starte med lige at sætte nogle døre i her. Og nu er det her workshoppen, så der skal være plads til at komme ind og ud, så der sætter vi en dobbeltdør i. Og så op i første salen sætter vi bare en enkelt dør i. Men jeg tror vi sætter den herover, for så har vi plads til at også smide et vindue i, så man kan se hvem der banker på. Og kunne det måske være meget rart også lige at have et vindue her, så man kan kigge ud. Og så kan vi lige matche det over på den anden side. Og sådan set gerne have to imellem, men det kan vi ikke få. Så sætter vi et par vinduer i det også. Og så hernede gerne have et par vinduer i også. Sådan der. Og skulle vi så ikke også smide et, hvis vi smider et vindue i der, så kan vi ikke få gardiner på. Jeg tror bare vi nøjes med at smide et vindue i der og matcher det med det op på første salen.
Hvad siger den her? Der vil vi sådan set godt kunne smide et vindue i os. Spørgsmålet er om det tror jeg lige vi gør. Så prøver vi lige at se ind fra den anden side. Ja, der kan vi godt smide nogle gardiner på. Så de eneste som der ikke kan få gardiner er de her to. Det er fint nok. Så har vi døre og vinduer i. Og før vi lægger effekter på, så tror jeg lige at jeg gemmer bygningen. Ja, den enkelte grund at sidst jeg lavede den, der gik det i kage, og det ønsker jeg ikke skal ske igen. Så vi kalder den bare lige Sketch 1 Swamp Ascendancy Weaver. Så har vi den. Og så siger vi edit. Og det første vi gør, vi har to slags effekter. Vi har mosset, og så har vi murværket og det der. Så det første vi gør, det er at vi laver den grundlæggende effekt på murene. Så laver vi den grundlæggende effekt på taget, og så til sidst tilføjer vi mosset. Så det går jeg i gang med, og så speeder jeg op mens jeg gør det. Ja, så fik vi lagt effekterne på murene og på taget. Og så skal der sådan set bare lægges effekter på med mos. Og der bruger vi, nu skal jeg lige huske hvad det er for nogle to. Jeg tror det er Dark Leaf og Leaf. Lad os lige se her. Det er Leaf, og det er Dark Leaf. Ja. Så ja, så lad os se her. Ja, det går jeg i gang med og sætter farten op imens. Inden at vi gør det, så kan jeg se her, det her stykke her. Der tror jeg altså lige vi skal have ført taget ud her. Sådan der. Og der kunne jeg jo så se at den nede under der er. Så den laver vi lige sådan der. Kunne det godt være at vi bare kunne nøjes med at gøre sådan der. Ja. Nå, jeg går i gang med at lægge mos-effekter på. Og så sætter farten op og vender tilbage.
Så er der kommet mos på. Ikke for meget, og heller ikke for lidt. Ja. Så mangler vi sådan set bare lige at få noget... Jeg tror faktisk lige, vi skal sørge for at få noget... sådan lidt jord her. Lige rundt om forskellige steder her. Bare lige for at give en lille effekt. Sådan der, og så kan vi lige bare lige få lidt nuance her. Lægge lidt mørkere i os. Og det samme her. Og der har vi lagt i. Godt. Så skal vi bare have nogle lamper op og sådan. Og tænker, det er nok meget rart med en lampe ved indgangen. Og her kunne måske også være et meget godt sted. Spørgsmål af, om den her bjælke, den skal gå ud der. Den vil man jo nok lige prioritere at fjerne. Jeg tror også, vi sætter en der. Og lige se her, der har vi jo noget noget tag, der går ind her, som vi lige skal have fjernet. Ja. Det gør så, at vi kan sætte en lampe her. Og ja, det må være fint. Jeg tror faktisk også, at vi hænger ind der. Det her, det bliver næsten for uniformt at hænge ind der. Hvad så på indersiden her? Der skal vi også have noget lys. Jeg tror, vi hænger ind der. Og når nu vi er herinde, så kan vi lige sætte nogle gardiner op også. Sådan der, over på den anden side her. Og noget lampeværk der. Og der. Og så kan vi ikke sætte gardiner op der. Men vi har også nogle vinduer hernede, der lige skal have
gardiner. Og så havde vi også et der. Og vi har også et der. Lampeværk. Og lampeværk. Sådan der. Kan vi også lige have nogle ja, der giver det ikke mening, fordi der skal man jo gå. Jamen der skal man også gå. Nu vi havde en der, to der, og så lige en der. Og så kunne vi have en der, en der, og så en der, og en der. Så skal vi jo ligesom indikere, at det er her, at man kommer for at forsyde sine ting. Og for at kunne forsyde sine ting, skal vi også lige have nogle workbenches. Skal vi se, hvad for en vej hvad der. Et lille bord at sidde ved. Og lidt vi se her. Og skal over her, sådan så vi kan se. Det der med at placere ting under ting, som der skal op og hænge, det kan godt skabe problemer en gang imellem. Så sætter dem sådan der. Så blokerer de i hvert fald ikke noget, og så kan vi sige der er også lige et par kasser her. Ja, det tror jeg finder. Så kan man altid selv tilføje mere, hvis det er. Skal vi have en seng? Ja, det er Weaver, så vi kan godt tage en comfy. En comfy bed. Og der tror jeg, vi går ind fra den anden side. Og placerer den der. Og måske en lille kommode. Jeg tror faktisk vi stiller der. Så laver vi også en der. Og så går vi lige herover og siger, det kan godt være et tæppe der. Og et tæppe der. Der vil lige være en dørmåtte, når man kommer ind ad døren, så man lige kan tørre sin fusser af. Nå, må ikke også at Weaveren vil hænge et tapestry op. Så skulle det meget gerne være færdigt. Nu er det jo til Ascendancy, så de vil jo nok godt
dekorere med nogle banners her. Sådan der. Skal vi have noget herover, der også ligesom indikerer, hvem det er, der bor her. Og kunne også lave den der. Så er det vist fint. Det er simpelthen en bygning, jeg vil kalde færdig. Så siger vi save. Og vi siger swamp. Vi siger ascendancy. Og vi siger Weavers Workshop. Gem. Så kan vi prøve lige at sige EB Instant Build. Og så kigge på vores kreation her. Og så kan man jo selv tilføje eller tage fra. Flere ting. Det kan jo godt være, at Weaveren godt vil have en lille bord og et par stole herude på terrassen. Vi kan kigge ind her. Kigge ind her. Her kan vi kigge ind. Og her. Så. Tak fordi I kiggede med. Og tryk endelig subscribe, hvis I gerne vil se få notifikationer om fremtidige videoer. Og hvis I synes I fik noget ud af at kigge med her, så smid et like. Tak.